Der er lige et billede af, du higer. Hvor man kan se et billede, du holder ved jer. Godt, mand. Du filmer mig ikke, vel? Så kan man... Jeg tror bare, du skal have Stem! Ej, sagde jeg det? Stem. Har det lidt for Det er stem! Det er virkelig mange år siden, mor. Ja, så er jeg også fuld. Ej, det er jeg faktisk ikke. Ej, det må da så undskylde. Ej, det går nok. Michael er søg. Nu vil jeg gerne hjem. Du er ikke ked af det, vel? Nej. Ej, det er også okay. Dennis.